Okay, and now we have somebody to speak who, among the FreeBSD users, probably is as famous as Alan Parsons among the Linux users. Oleg Camp, who, well, it's time to tell us something about time. Ja, der skete jo noget sjovt på vej til 2006. Jeg ved ikke, om nogen af jer lagde mærke til, at I var cirka 1 sekund mindre tunge i hovedet, da I vågnede den 1. januar. Nej? Okay. Skudsekunder er i virkeligheden meget spændende. Jeg prøvede på at få det klemt ind på en enkelt slide, bare for at sige, at det kunne lade sig gøre. Der mangler faktisk adskillige detaljer i det her. Men skudsekunder, det er en ad hoc trinjustering, der blev lavet af UTC-tidsskalaen, for at få UTC til at passe sammen med UT1-tidsskalaen, sådan så solen den står i syd til frokost. Det er sådan den helt korte. Og skudsekunder er upopulære i visse kredse af samme årsag. Det kommer vi så frem til slutningen. En normal nytårsaften ser cirka sådan her ud. Vel at mærke på UTC-tidsskalaen. Her i landet sker det en time senere. Der er det først klokken 1. Det kan være, det er derfor, I ikke har opdaget det der med hovedpinen. Men i år så det faktisk sådan ud. Der blev sat et ekstra sekund ind, før klokken blev midnat på UTC-tidsskalaen, det vil sige 1 på dansk tid. Og det er jeg sikker på, det er der mange af jer, der har set jeres computer gøre. Okay? Balladen er, at vores tidsregning er delt midt på. I den ene ende har vi nogle atomare tidsskalaer, som definerer, hvor langt et sekund er. Og sekunderne definerer, hvor lang en dag er. 24 timer er 60 minutter og 60 sekunder. Men i den anden ende har vi året, som er jordens bane omkring solen. Og der er jo også defineret en dag, fordi det er hver gang solen den står midt for, så er der gået en dag. Og de passer ikke sammen. Det er derfor, der er tegnet et lille gab her midt i. Men der er også et vist politisk moment i det her. Fordi det er forskellige mennesker, der ejer hver af de her tandhjul. Det er fysikerne, der ejer den kvantemekaniske frekvensstandard, som er SI-sekundet. Så er der nogle underlige mennesker, der hedder metrologer. Metrologer, det er mennesker, der går meget op i, hvor mange betydende cifre de har på, når de måler en spænding eller en vægt eller forskellige andre ting. I øjeblikket er en af de helt hotte ting for metrologer, det er at tælle siliciumatomer og se, hvor mange der skal til 1 kilo efter Avogadros tal og sådan noget. Astronomerne styrer den der dag med, hvornår solen står op. Og så er det egentlig meget interessant det med året, fordi det er teknisk set paven, der ejer den standard. Det var ham, der pillede med den sidst. Og jeg har sådan snakket med forskellige folk og sagt, at hvis nu vi finder ud af, at vi skal til at lave om på det der, hvem er det så egentlig, der ejer standarden? Jamen, der var ikke nogen, der sådan rigtig havde sendt et brev til Rom for at spørge, om han ville være villig til at overdrage det til ISO eller noget i den stil. Men de mente kanskje nok, at det skulle nok være ISO eller nogle andre end paven næste gang, hvis der skulle laves om på det. Men teknisk set, så er det pavens standard. Jeg ved ikke, om han ved det. Det ser sjovt ud. Sekundet er defineret ved en mikrobølgestråling, der kommer ud af cesiumatomer, hvis man gør underlige ting ved dem. Og det kan måles med en uhørt nøjagtighed. Man har 16 betydende cifre på tidsmålinger i den ende nu om dagen. Det er cirka en halv gang flere cifre, end man har på nogen anden måling. Meteren er defineret ved hjælp af tid nu. Meteren er defineret som lysets hastighed, målt i forhold til en tidsreference. Og det sjove ved det er, at vi ved faktisk ikke, hvad tid er. Tid er noget, der sker, men vi ved ikke, hvad det er. Men det er den egenskab, det er den fysiske egenskab, vi kan måle med den allerhøjeste præcision. Det må være professionelt utilfredsstillende på et eller andet punkt. Men i øjeblikket svarer det til en unøjagtighed på 1 sekund over 300 millioner år. Det er helt uden parallel i fysikken. Året derimod, det er defineret ved jordens kredsløb omkring solen, set i forhold til fiksstjernerne. Man har nogle forskellige kvasarer ting, man har valgt og sagt,
dem tror vi ikke, de bevæger sig synderligt, fordi hvis de har en anden radial bevægelse, er de så langt væk, at det kan være ligegyldigt. Og det har man målt i sekunder, og det er 31 millioner og bla bla bla. Det er noget med pi gange 10 minus 10 i 8 eller sådan noget. Ikke? Det er faktisk et utroligt stabilt tal. Jordens kredsløb er utroligt stabilt. Det er faktisk ganske glimrende ur. Der er nogle forskellige oscillationer, f.eks. Jupiters kredsløb giver nogle oscillationer i det. Og der er nogle små systematiske effekter, f.eks. solen brænder masse af, når fusionen i solen gør, at det forsvinder ud som stråling og alt muligt andet. Og det betyder selvfølgelig en ændring, og der er nogle tidevandseffekter på månen og sådan noget. Men alt i alt er det faktisk utroligt stabilt. Så de to ender af det virker. Når vi går fra år til dag, så er en dag defineret ved jordens orientering i forhold til solen. Altså ikke hvor jorden er rundt om solen, men hvordan den har drejet sig i forhold til solen. Det er den der med, solen står i syd til frokost. Derfor så må et år nødvendigvis være et helt antal dage. Det kan ikke være anderledes. Man kan ikke have år, der er på 365,24 dage, vel? Fordi så det første år, der står solen i syd, og næste gang så står den der, og næste gang står den der. Det holder ikke. Så derfor så skifter årets længde mellem 365 og 366 dage, ifølge den velkendte formel taget direkte ud af lib C. Og i gennemsnit giver det så 365,2425, og det er ikke helt præcist. Det bør vi ret på i løbet af et par tusind år, hvis paven stadigvæk findes. Men de der dage, det er altså jordens rotation om sin egen akse, og det er overhovedet ikke hverken stabilt eller konstant. Jorden drejer langsommere og langsommere rundt. Der er en tidevandseffekt fra månen, som er til at tage at føle på. Alt det der vand, der bliver slæbt rundt til tidevandet, har en temmelig stor gnidningsmodstand. Der er tilsyneladende også friktion mellem skorpen, altså det vi står på, og så kernen, det vi ikke kan bore ned til. Men vi ved ikke, hvad der foregår i det område. Vi har sådan nogle forskellige teorier om, hvad der foregår, og vi har nogle teorier om, hvad det består af dernede, men der er ikke nogen, der har gravet ned. Japanerne havde faktisk tænkt sig at prøve at grave igennem skorpen, sejle ud midt i Stillehavet, og så ned med et bord. Og jeg tror faktisk, de havde fået penge, og de havde udrustet skibet, og så sådan, måske ikke alligevel. Det sidste, jeg hørte, det var i hvert fald, at de havde fundet en frygtelig masse undskyldning for ikke kan lige at gøre det endnu. Jeg tror nok, at det var sådan mest var noget med, hvis nu vi borer derned, og det så viser sig, at der er et overtryk af magma, så kommer vores bor op igen. Efterfulgt af en vulkan. Så jeg tror nok, at det de godt ville have nu, det var, at de ville godt have noget boreudstyr, som kanskje ikke sad så fast på skibet. Kanskje sådan bare lidt ved siden af skibet, så man... Jeg har ikke fået hele forklaringen, men der er sådan et eller andet. Det er heller ikke stabilt. Der er forskel på at være konstant og på at være stabilt. Man kunne sagtens leve med, at der var en eller anden periodisk ting, fordi der kan man bare tage et gennemsnit, der er langt nok, så går det over. Men hvis det ikke er konstant, så falder det simpelthen over tid. Men det er heller ikke stabilt. Der er også nogle forskellige periodiske effekter. Der er nogle periodiske effekter, vi kender. For eksempel, så når løvfaldet sker på den nordlige halvkugle, der er mange flere træer på den nordlige halvkugle end på den sydlige. Tænk på hele Sibirien, hele Nordamerika. Når løvfaldet sker heroppe i efteråret, så svarer det til en ændring på tæt på den millisekund i jordens omdrejningshastighed. Til gengæld falder det så om foråret, når alle safterne bliver blæst op igen. Der er også en masse effekter, vi ikke kender. Så ærligt talt, som urbeset, er det elendigt. Det her, det er et plot af jordens rotation hen over tiden. Vi er heroppe ved år 2000 og et skvat. Man har nogle forskellige, altså man har nogle overringsting, man har nogle geologiske ting, forskellige ting, hvor man har kunnet estimere, hvad døgnets længde har været. Og som I kan se, så er der sådan en helt klar tendens. De tre linjer er sådan tre forskellige fortolkninger af, hvad tendensen er. Enten er det 2,3 millisekunder per århundrede, som døgnets længde ændrer sig, eller også er det kanskje 1,4, sådan lidt afhængig af, hvordan man fortolker det. Men man skal ikke forlade sig til at tro, eller man skal ikke lade sig snyde af det. Det er ikke en lineær ændring. Den er kvadratisk. Det kan man se, eller det tidsmæssige aspekt af det er kvadratisk. Det kan I se på farverne deroppe af. Den er integreret i halve timer. Altså den tid, der er akkumuleret, er gået, hvis vi har haft den tidsregning startende for 2.500 år siden. Hvis vi zoomer ind på moderne tid, så er det kurven her for de sidste 50 år.
En af problemerne var, da man kalibrerede cesiumstandarden. Førhen brugte man jo jordens rotation. Så lavede man de her atomstandarder, så kalibrerede man dem. Det der med 9 millioner bla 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 bla, det tal skulle jo vælges. Og det valgte man simpelthen for nogle målinger derude i 1958. I virkeligheden, det er sådan lidt en tilsnigelse, fordi den måling, man brugte, den faktisk for århundredeskiftet, altså fra 1900. Men det hopper vi lige hen over et øjeblik. Men så havde man altså pludselig to standarder. Man havde den astronomiske, og man havde den atomare, og de passede ikke sammen. Så fra 1958 til 1972, der kørte man med det, vi kalder gummisekunder. Der besluttede man sig hvert år til, hvor hurtigt de der atomstandarder skulle køre. Og nogle gange, så måtte man så også lige rykke dem 100 millisekunder eller 100 mikrosekunder, fordi de var kommet langt bagud og forud. Så hvis man plotter det der lyserøde stykke, så får man sådan en kurve afhængig af, hvordan det gik. Og det var meget upopulært, fordi for det første var det jo indlysende, at atomstandarden var mere stabil. Når man ændrede hastigheden på den, så var det i virkeligheden fusk. En anden ting var, at de her ændringer altid skete nytårsaften. Og det vil sige, at der var nogle meteorologer, der gik glip af et godt nytårsparty, fordi det skulle altså ske klokken 1 om natten dansk tid. Ikke? Der skulle de stå og pille med nogle hjul på deres cesiumstandard. Så 1972 lavede man det om, så sagde vi, så skyder vi bare hele sekunder ind imellem. Eller trækker dem ud, som måtte være nødvendigt. Og det er alle de stiplede streger i det lyseblå område, det viser, hvor der har været et skudsekund. Så vi har altså to definitioner. Vi har den ene definition, der siger, at en dag den består af 24 timer, af 60 minutter, af 60 sekunder, og hver sekund er så mange svingninger af det her cesium. Det er en utrolig stabil ting, for den er defineret. Og rent kvantemekanisk har vi ingen grund til at tro, at den ikke er fysisk stabil i enden. De 16 cifre. Og så har vi den anden, den der med en rotation af planeten, som hverken er ustabil eller præcis. Det er jo en pragtfuld situation at have, ikke også? Og så er det, vi indfører de her skudsekunder, hvor man simpelthen fylder et sekund ind for at få de to ting til at passe, sådan en gang imellem, når det passer. Atomtiden hedder UTC. Den astronomiske tid hedder UT1. Forskellen på dem hedder DUT1. Og så har man simpelthen sagt, at den må ikke blive større end 0,9 sekund. Og så sidder der nogle fyre nede i Paris og arbejder i noget, der hedder International Earth Rotation Service. Jamen, jeg har altid drømt om, der kunne jeg egentlig godt tænke mig at arbejde nede, ikke? Kan I ikke godt se, at man kommer ind på en bæverding? Ikke? Altså, som pick-up line, altså, jeg siger dig, vi har dieselmotorer, der er større end nogen som helst andre. Ikke? Altså, der er sådan lidt Rasmus Klump over det, husk at smøre, ikke? Men i virkeligheden, det de laver, det er dybt seriøst. Der findes en matematisk model for jorden. For jordens orientering i det inertielle rum, som afhænger af lufttryk, og hvor tunge bjergene er, hvor meget sne der ligger på dem, og hvilken vej oceanerne render lige for tiden, og hvor varmt der er i dem, og alle sådan nogle ting. Det er sådan en kæmpe stor model, der har alle mulige, nogle af de faktorer, de har med i den, der står man sådan, lige godt, ikke? Hvis I vil vide, hvor meget Himalaya vejer, jeg kan ikke tale udenad, men de kan det. Okay? Men de har simpelthen den her model for jordens orientering i rummet. Og det er den, man bruger til, så med astronomiske observationer og radioobservationer og alt muligt andet. Og så fylder man skudsekunderne ind. Skudsekunderne, det er de lodrette linjer, der mangler i det her plot. Det her, det viser forskellen mellem den astronomiske og den atomare tid. Og der kan man se, at den har sådan en tendens til jævnt at falde. Og så hver gang den kommer så langt ned, så der er fare for, at den kommer under minus 900, så banker man den et sekund op, og så laller den nedad igen. Og det gik fint hele vejen ned fra starten af. Og så skete der noget sjovt omkring år 2000. Der gik det pludselig ikke så hurtigt mere. Og rent faktisk var der slet ikke brug for skudsekunder fra 1999 til 2006. Der skete et eller andet. Man har fundet ud af, at der er tilsyneladende en eller anden 10-års oscillationscyklus-ting. Og det er så stort set det eneste, man ved om den. Det er, som min læge altid sagde, at være læge, det er i virkeligheden meget nemt. Man skal bare finde et navn og sætte på det, så har man en diagnose. Man behøver ikke vide mere om det, bare man har et navn. Okay.
Der er en teori om det, som faktisk er meget sjov. Den siger, at når kernen roterer, der er et væskelag mellem kernen og skorpen. Og der er simpelthen ting, der koagulerer i det lag og falder opad. Det er sådan noget med vægtfylde at gøre. Ikke? Og der sker så stenskred. Altså der ligger sådan lidt klumper af en anden, muligvis lithium, muligvis jern, det ved jeg ikke rigtigt. Men der sker simpelthen stenskred i de her store bunker rundt omkring. Og det er nok til at ændre friktionen. Det er en meget flot teori, for den kan slet ikke tjekkes. Det, der rent praktisk sker, det er med, der kommer noget, der hedder en Bulletin C. I forventer sikkert at læse den, jeg har forstørret det på den næste. Men der kommer sådan en, den får man som e-mail nu om dagen. I gamle dage, der kom den på telex. Og det, der er det relevante hjørne af den, det er, at den her, den kom for eksempel ud i slutningen af januar, og sagde, at der skulle ikke være noget skudsekund ved slutningen af juni. Så man får sådan 5-6 måneders varsel. I praksis vil det sige, at vi ved, hvor lang tid der er til jul nu, men vi ved ikke, hvor langt der er til nytårsaften. For vi ved stadigvæk ikke, om der sker et skudsekund næste år. Det får vi først at vide en gang efter sommerferien. Bulletin C blev udsendt fra IERS. Og så de der fyre, der sidder over et eller andet sted i USA, de trykker på en eller anden knap, og så bliver der sat en leap second warning i GPS-signalet. Så sidder der nogle fyre nede i Frankfurt hos PTB, og de går ud og trykker på en eller anden knap på DSF 77-standarden. Og nede i Schweiz, der sidder nogen, og de går ud og trykker på en eller anden knap på deres. Over i England, der går de over og trykker på en eller anden knap på deres. Og sådan hele vejen igennem. Det er sådan nogle rigtige videnskabsmandstyper i hvide kitler og seriøse ansigtsudtryk og god tid. En gang imellem kan man godt få det indtryk, at de har overhovedet ingen idé om, hvad resten af verden bruger tid til. Altså man kunne godt føle, at det her det var sådan lidt løst, ikke? Altså hvad hvis en af dem er syg? Okay. Men det er de tilsyneladende ingen problemer med. Jeg synes i og for sig, jeg synes det er fedt på en eller anden måde i det her ISO 9000 gennemsyrede samfund, at der findes sådan et hemmeligt broderskab af videnskabsmænd, som bestemmer, hvad klokken er. Okay. Altså, der er sådan lidt ikke? Altså man forventer næsten, de mødes, sådan, og tror jeg, det kommer til at storme i aften. Tror I får torden i aften? Okay. NTP, Network Time Protocol, der forventes Stratum 1-serverne at have forbindelse til en anden radio, eller en anden ting, hvor de får tiden fra. GPS-modtager, DSF-77-modtager. Og der forventes de så at få en eller anden skudsekund markering. Og det sender de videre til Stratum 2 og til Stratum 3, og til sidst så finder klienterne ud af det. Virker fint. Ja. Og så kommer problemet. En eller anden gang sad der nogle mennesker og tog en hel masse manualsider fra en hel masse leverandører, lavede noget tekstbehandling og kaldte det en standard. Og ideen var at lave noget, som de alle sammen kunne sige, deres operativsystem levede op til. Det havde ikke noget at gøre med at tænke sig om, ud over det ene niveau. Og derfor så er det sådan, at i POSIX, der ignorerer vi bare skudsekunder. Fordi det er jo ikke særlig vigtigt. Det var det muligvis heller ikke dengang, men når du lægger en standard for, hvor en tiden skal udtrykke, så kunne man kanskje godt have tænkt sig mere om. Men altså, vi ignorerer simpelthen skudsekunder. Så det her med et timestamp, hvor der står 60 til sidst, det kan man ikke. Ja, det kan man godt, men man ved ikke, hvad det betyder, hvis det sådan skal være rigtigt. Så derfor så har man et problem. Her har vi et sekund, og vi ved ikke, hvad klokken er. Jo, vi vil godt, men vi kan ikke vise, hvad klokken er. Så vi er nødt til at lave en genudsendelse. Vi tager simpelthen sekundet før og genudsender. Det er klokken 1 om natten, herregud. Okay. Og jeg fangede det faktisk her i år. Altså, jeg var til fest. Men min computer fangede det. Hvis I kigger der, så kan I se, der springer tiden lige et sekund baglæns. Vi tager den lige en gang til. Ja. Nu er det ikke sådan, at det er det eneste sted, der var problemer. Jeg satte min computer derhjemme. Jeg har haft et underligt projekt, og så jeg satte en AD-konverter på en antenne og optog den nederste del af radiospektret henover. Og så kunne man nemlig hive de forskellige signaler ud.
Og en af dem, det er den schweiziske tidssender HBG. Og som I kan se over i den røde cirkel, så fik de skudsekundet næsten rigtigt. De satte det ind efter timen begyndte i stedet for før timen begyndte. De har sagt, det er ikke en fejl, de har tænkt sig at lave igen. Jeg synes, det er specielt. Jeg synes, det er specielt pinligt, at det er schweizerne, der laver sådan en. Det tror jeg også, de synes. Den her, det er forskellige NTP-server, der blev overvåget, for at se, om de gjorde det rigtigt. Y-aksen er brøkdelen af de overvågede servere. Hvis vi kigger på de røde diamanttegn, den der ligger sådan en rode omkring 50 over på venstre side af den grønne streg. Det er de Stratum 1-server, der faktisk siger den rigtige ting. De siger, at der kommer et skudsekund nu til midnat. Det var altså omkring halvdelen af dem, der sagde det rigtigt. Det sjove af det hele, det er, at Stratum 2-serverne, der er faktisk en højere brøkdel. Og det er fordi en Stratum 2-server typisk sat op til flere forskellige Stratum 1, og bare den hører det fra et af dem, så er den sådan set tilfreds med, at så kommer der nok et skudsekund. Så i virkeligheden her, der er et punkt, hvor det er bedre at tale med en Stratum 2-server end en Stratum 1-server. Når vi så kommer hen over skudsekundet, altså på den højre side af den grønne streg, så kan vi se, at de fleste af dem holder også op med at sige, at nu kommer der et skudsekund. Og det klinger sådan ud i løbet af nogle dages tid. Skudsekunder kan kun ske ved slutningen af en måned, og inden måneden var om, der havde de efterhånden alle sammen bestemt sig for, at nu var det nok overstået. Men det er i og for sig en rimelig hit rate. At nogle af serverne foretog skudsekundet uden at advare om det. En af dem, jeg overvågede, lad os bare sige, at det drejer sig om et amerikansk softwarefirma, og I ville blive sure, hvis jeg sagde, hvad det var for et. Den lavede skudsekundet. De timestamps, jeg fik fra den, der kunne man se, at skudsekundet blev taget, men den satte ikke det, der hedder lead warning bit, så den gav ikke min computer nogen advarsel om, at der ville komme et skudsekund. Lige pludselig, så skete det bare. Det er sådan en halvvejs rigtig opførsel, men det er ikke rigtig godt. Hvad er så problemet med det her? Der er to overordnede problemer. Det ene, det er computer glitches. Det er specielt et problem, fordi nede i Asien, der sker skudsekundet midt på dagen. Ikke klokken 1 om natten. Problem nummer 2, det er forudsigelseshorisonten. Det er den med, at vi ved, hvor langt der er til jul, men ikke hvor langt der er til nytår. I visse videnskabelige sammenhænge er det et problem. Men det er et større omfang et problem med software-distribution. Hvis vi tager computerglitchene, hvis der er computere, som håndterer skudsekundet forskelligt, som taler sammen, så har vi potentiale for balladen. Vi taler ikke over 2.000, vi behøver ikke at gå ud og købe nødgeneratorer og dåsemad for det her, vel? Men der er et problem, hvis computere ikke taler sammen. Og jeg har snakket med forskellige mennesker, som sagde, at de havde sådan meget flotte blinklys lige et par minutter der omkring klokken 1 om natten, ikke? Fordi der var virkelig nogle ting, der ikke talte sammen. Men det meste havde rettet sig i løbet af nogle minutter, og så var verden god igen, ikke? Jeg ved, at det amerikanske forsvar, der er ikke nogen våben, der er armeret på automatik nytårsaften. Det er der aldrig. De lukker simpelthen et par timer omkring UTC-midnat og omkring lokal midnat. De er mandskab, der lynhurtigt kan sætte knapperne tilbage, hvis de får brug for det, men der er ikke noget, der står på automatik. Det synes jeg er fornuftigt. Men der er en lille smule problem i det endnu, fordi der er computere, som ikke får advarsel om skudsekunder. En af problemerne er for eksempel den tyske DCF-77-sender. Giver kun advarsel om skudsekundet med 1 times varsel. Og der er mange NTP-server, som har polintervaller, der er op imod 20 minutter. Så det vil sige, advarslen kommer dernede fra. Stratum 1-serveren finder ud af det. 20 minutter senere, hvis man er heldig, finder Stratum 2-serveren ud af det. 20 minutter senere er Stratum 3-serveren. Hvis der hænger noget bagved, så er det for sent, så er skudsekundet sket, før de overhovedet får at vide, det kommer. Det er et problem. Det kunne man få de der tyskere til at sende det noget tidligere. Det tror jeg nok, der er folk, der arbejder på i øjeblikket. Men det kan også bare være noget så simpelt som netværksfejl. Hvis netværket er nede, og man ikke får advarslen, så ved man ikke, der er et skudsekund. Og så er der, hvis computere, som ikke har netværksadgang i et eller andet format. Hvis ikke man opdaterer softwaren hver 6. måned, kan man ikke være sikker på, at det vil have en opdateret tabel over skudsekunderne.
Og så er der selvfølgelig den der med dem, der glemmer at trykke på kontakten, ligesom schweizerne, eller hvad det nu var, de lavede. Så der er sådan forskellige potentiale for noget rod. Det der med forudsigelseshorisonten, som sagt, det er de færreste computere, der har uger, der er præcis nok til det, at et problem for computeren som sådan. Men rent videnskabeligt er det et problem, og rent matematisk er det et problem, at man ikke kan trække to tidspunkter fra hinanden på et Unix-system og vide, hvor mange sekunder der var imellem dem. Altså hvis I regner ud, hvor mange sekunder der var fra midnat juleaften sidste år til nu, så er det 1 sekund forkert, hvis I gør det på en Unix eller en anden POSIX-computer. Det er lidt ubehageligt i visse sammenhæng, men det er sådan inden for margen, det er ikke sådan helt katastrofalt. Den nemme løsning på det her, det er at øge forudsigelseshorisonten. Så i stedet for 5 eller 6 måneder, så får vi 5, 10 eller 20 års forudsigelse. Så kan sådan nogen som også i FreeBSD-projektet, så kan vi smide en tabel med ned i operativsystemet. Og hvis ikke I opdaterer inden for 5 år, så skulle jeg have et problem. Så er problemet det. Problemet er så, at den der tolerance mellem UTC og UT1, den bliver jo større end 0,9 sekunder, fordi så gode er vi ikke til at forudsige det. Og vi ved ikke rigtig, om den er lineær eller ulineær, den der usikkerhed. Men det er ikke rigtig nogen langtidsløsning, fordi det er en kvadratisk ændring i jordens rotationshastighed, så bliver skudsekunderne hyppigere. Allerede fra omkring år 2050, der vil det være sandsynligt, eller muligt i hvert fald, med 2 skudsekunder om året. Og i løbet af et par hundrede år, så er det 4 skudsekunder per år. Og lige pludselig er det 12 skudsekunder per år, så er det hver måned. Så skudsekunder er ikke en langtidsløsning. Nu laver den igen. Som sagt, hvis vi gør det, så kan vi simpelthen indbygge skudsekundtabellen i operativsystemet, og så kan vi rette POSIX, så POSIX ved noget om skudsekunder, og så er den hellige grav velforvaret. Der er så sandsynligvis en masse software, som vil få problemer, fordi de tager en T og dividerer med 86.400, og så har de et nummer på en dag og sådan nogle ting. Det holder så ikke helt, fordi nogle af dem de skal så være det længere. Men det er ting, man kan rette med et API, der kan designes et fornuftigt tids-API, og så kan det rettes i fremtidig software. Og så er der computere, der peger ting væk fra jorden. Altså parabolantenner, teleskoper, hvad ved jeg. De er selvfølgelig nødt til at lære om, at DUT1 kan være større end 1 sekund. Og argumentet det er, at man bruger den der DUT1, eller man bruger UT1, til at stille sit teleskop efter, når man skal kigge på noget. Det holder ikke en meter, fordi en usikkerhed, der er så stor, det er der ikke nogen, der kan leve med moderne teleskoper. De har et meget mindre synsfelt og sådan nogle ting. Men der er nok nogle ting rundt omkring, som skal lære det. Men hvor mange ting bliver peget væk fra jorden af computer? Teleskoper, parabolantenner. Det er småtingsafdelingen. For astronomerne er det et stort problem. Jeg synes lidt, at astronomerne har spillet deres kort forkert. Jeg kommer tilbage til det senere. Løsning 2, det er at droppe skudsekunderne. En dag, 24 gange 60 gange 60, så er POSIX rigtigt. Så slipper vi for at gøre noget ved computerne. Tag i betragtning, hvor mange klytprogrammører der er rundt omkring, så det er ikke nogen dårlig idé. Men så er problemet, at så vokser den der forskel ubegrænset i fremtiden. I løbet af 50 til 70 år, så er 1 minut. I løbet af 700.000 år, eller 700 til 1000 år, så er det en time. Og så står solen jo ikke længere i syd. Og det kører astronomerne faktisk frem som deres hovedargument. Fordi det kan, det gør ting ved køernes mælk, og jeg ved ikke hvad. Men sådan er det faktisk ikke. Det her, det er et billede, eller det er et plot, der viser, hvor står solen til frokost, hvis man står i Gudhjem. Jeg skal komme tilbage til, hvorfor jeg valgte Gudhjem om lidt. Hvis I kigger på den, kan I se, at den ikke er symmetrisk. Det er fordi jordens bane er ikke en cirkel, så der er forskellige hastighed de forskellige steder rundt om. Den er for grovkornet, til man kan se det med løvfældet og sådan noget. Men skalaen er cirka en time i hver retning i x-retningen. Så jeg kan godt se, at det der med, at den står i syd kl. 12, det holder ikke helt. Vi taler sådan plus minus 10 minutter. Men nu er det jo ikke os alle, der bor i Gudhjem. Den røde, det er Esbjerg, den grønne, det er København, og den blå er Gudhjem. For vi har nemlig noget, der hedder tidszoner. De er 15 grader brede, det svarer til en time. Og i Esbjerg, der bor de ikke lige på en breddegrad, der passer. Så derfor så står solen faktisk aldrig i syd kl. 12 i Esbjerg.
Men det er værre end det. Fordi vi er nemlig noget, der hedder sommertid. Men det er endnu værre end det. Eller rettere, lad mig sige, det er bedre end det. Fordi kineserne har udført et meget vigtigt eksperiment, som fuldstændig gjorde det der med solen står i syd, og det gør noget ved køernes mælk. Fordi hele Kina, det er én tidszone. Hvis man bor i den ene ende af Kina, så er man plus 2 timer i forhold til. I den anden ende, der er man helt nede i minus 5. Så umiddelbart, så er der ikke noget vidnesbyrd om, at folk falder døde om, og køerne ikke giver mælk, hvis ikke solen står i syd. Men slagsmålet kører. Politikken i det her, det er, at det er nogle fyre, der hedder ITUR, som bestemmer over UTC-tidsskab. ITUR, det er en FN-organisation, der hed CCITT i gamle dage. Og de tager sig af telefoner, telegrafer og modem og andre forældede standarder. Grunden til, at de piller ved tidsstandarder, det er det første sted, hvor man havde brug for internationalt koordineret tid, der var præcis sådan nede omkring sekunder. Det var telefonregninger. Telegrafregninger. Indtil da var der ikke nogen, der havde interesseret sig en dyt for, om man skulle stille ud et kvarter frem og tilbage og sådan noget. Rent faktisk er det sådan, at man havde en konference i 1894 i Washington, hvor man fandt på alt det her med tidszoner og koordineret tid og sådan nogle ting. Og hvis man læser referatet, der er en fyr, der har scannet det og lagt det online. Den første ting, man lægger mærke til som dansker, det er, at hver evig eneste dag starter de med at notere sig, hvem der ikke var der. Blandt andet den danske gesandt. Han har lige sagt jobbet op, og de havde ikke fundet det nødvendigt at sende nogen anden derover. Den anden ting, man lægger mærke til, det er, at Folketinget har stadigvæk ikke været i stand til at presse det ind i deres program og få vedtaget en lov, der faktisk ratificerer den traktat. Så alle jeres uger går forkert legalt set. Fordi officiel dansk tid, det er middelsoltiden på observatoriet på Østervold. Og det er noget med 13 minutter og 44 sekunder. Anderledes end det jeres uger viser. Men de når til det en eller anden dag. Det er sådan ligger og sutte rundt mellem ministerierne. Det her, det er noget med forskning, det her. Okay? Nej, det ser ud som om, det er noget med det Erhvervsfremmestyrelsen. Nej, det ligner trafik. Okay? Og så i øjeblikket har vi vist nok den sjove situation, at alle de der departementer, der har været kastet rundt med samme minister, nu er der egentlig ikke rigtig nogen steder at gøre det. Men i Folketinget kommer den tilsyneladende ikke. Der er en konvention, der hedder meterkonventionen, som fastlægger længden af sekundet, længden af meteren, vægten af et kilo og alle sådan nogle ting. Det er en international traktat. Den er ikke FN. Det er ikke en FN-traktat. Det er bare en international traktat, som Danmark har skrevet under på. Og oppe i Lyngby, der har vi vores egen kopi af kilogramloddet. Og en laserdefineret meter og sådan nogle forskellige ting. Og så har vi astronomer og geofysikere og geodeter, som fastlægger den der UT1 ved at se på, hvor jorden den er henne nu, og hvor den peger hen, og måle på fiksstjerner med VLBI og alt sådan noget. Så vi har de her tre. Der er ikke nogen computerfolk i det her. ITUR, det er radiokommunikation. Det har ikke noget med computer at gøre. Det, der så skete, det var USA, det amerikanske forsvar, kom til at tænke på, okay, vi sætter det hele på manuelt, det er nytårsaften. Og det er så i orden, det gør vi nok under alle omstændigheder. Men skudsekunder kan ske efter alle måneder principielt. Men dog vil de altid, man vil prøve at lægge dem efter et halvår, efter et kvartal, efter en måned i den rækkefølge. Så det er som regel efter juni eller efter december, de sker i øjeblikket. Og den der med at skulle slukke for det hele, også i juni, jamen det er kroner og øre. Hvor meget mandskab skal der til at kunne sætte alle kontakterne over på automatisk igen, hvis vi ser noget, vi ikke kan. Så de laver simpelthen forslag til noget, der hedder Working Group 7A i ITUR, som sagde, ingen skudsekunder efter den 21. december 2007. Det var sådan en meget strategisk valgt tidspunkt, sådan noget med, hvornår plenarforsamlingen kunne mødes og sådan nogle ting. Og så tror jeg i og for sig, at de håbede, at den sådan gled under radaren. Og det tog fejl af 2 årsager. For det første opdagede astronomerne det. Det er jo surt. Men for det andet så fik vi altså så det her skudsekund i 2006. Deres ræsonnement var simpelthen, der har ikke været nogen skudsekunder fra 1999 og frem til nu.
hvor stor en procentdel af de nuværende computersystemer er testet med et skudsekund, har prøvet et skudsekund. Og det tal, jeg har hørt, de var nået frem til, det var under 20% af deres computere havde prøvet et skudsekund før. Og de har mange computere. Nogle af dem sidder inde i ting, der kan eksplodere. Jeg kan godt forstå, at det er sådan lidt... Jamen, under den første Golfkrig, der udstationerede man nogle Patriot-missilbatterier i Israel for at tage de der Scud-missiler. Og de virkede meget godt i starten, og så gik det helt af røven til. Og det lavede man så en undersøgelse af efterfølgende. Så viste det sig om på side 92 i manualen, stod der, at de skulle lukkes ned og startes op, og uret synkroniseres hver 24 timer. Fordi der ligger som et lille selvstændigt ur i de der raket-radarbatterier, sådan nogle til at synkronisere imellem. Og det havde man ikke gjort. De havde stået konstant på alert. Det vil sige, at det her ur, det gik mere og mere skævt i forhold til GPS-tiden. Og derfor så sådan, der kommer et missil, okay, vi fyrer den vej. Jamen, jeg kan godt forstå det. Det er deres job, ikke også? Men som sagt, så lykkedes det ikke, og der har været et møde i ITUR, og man har besluttet sig for, at det var et meget spændende forslag. Det vil vi vende tilbage til, når der er konsensus. Så der ligger den. Status quo er, at vi får skudsekunder med 5-6 måneders varsel. Der er ingen udsigt til en ændring af standarden i den nære fremtid. Jeg gætter på, at det er en af de her ting, der sådan skal ligge og boble i en halv generation, sådan så der er nogle af de gamle videnskabsmænd, der sådan er faldet af, og nogle af de nye, der ligesom kunne vende sig til tanken og sådan nogle ting. Der er heller ingen udsigt til, at vi får en POSIX-standard, der kan bruges til noget på det her punkt. Der har til synligheden været et antal forslag op om bedre tid i POSIX, og de har alle sammen været, dem jeg har set i hvert fald, har været velmenende, men ikke gennemtænkt. Og der er i hvert fald ikke udsigt til nogen som helst form for enighed. Jeg lige vil sige, at alt er, som det plejer. Men en ting, jeg gav mig til at undersøge det her, det er altså, hvad er egentlig Danmarks eventuelle indflydelse på det her? Der er ingen dansk repræsentant i den her working group. Hvis working groupen kommer op med en eller anden recommendation, så skal den vedtages i plenarforsamlingen i ITUR. Det er alle medlemslandene, en stemme hver. Og der har Danmark en stemme. Men hvis der ikke er en officiel dansk holdning, så er det op til dem, der tilfældigvis sidder med skiltet, hvor der står Danmark på, at bestemme, hvilken vej de skal vippe det. Og det plejer så at foregå sådan efter, de ser sådan, hvilken vej alle de andre skilt vender, og så vender de det samme vej. Men vi ved faktisk ikke, hvem det er, der holder skiltet. Der sidder 3 danskere, som i det hele taget har noget med ITUR at gøre. Den ene, han arbejder på Lyngby Radio. Det er noget med spektrum management, altså hvilke frekvenser vi har til radiosender i Danmark, og ikke forstyrre svenskerne og kystradio og sådan nogle ting. Og så sidder der et par leverandørrepræsentanter, som igennem Dansk IT er medlem i ITUR. Så de sidder der som det, der hedder sektorrepræsentanter og interesserer sig for noget helt andet. Og som regel så, når der er så plenarforsamling, så sender man en eller anden, hvis spørger om der er nogen af dem, der vil en tur til Genève. Og så må de så stemme ligesom vinden ved. Jeg spurgte til, eller hvad hedder det, IT- og Forskningsministeriet, altså hvad der skulle til for, at man kunne, hvis man skulle have en officiel dansk holdning for det, så skulle der først nogle penge til. Altså man skulle til Folketinget, og få Folketinget til at indse, at der var noget, de var nødt til at tage stilling til. Så skulle man have nogle penge. Og så lavede man, typisk så fik man nogen til at studere, der kom med et eller andet oplæg, og så smed man det ud i høring, og så kom nogle høringssvar tilbage, og så sad man og snakkede lidt om det, og så lavede man en sammenfattet mening, og så kyldte man den tilbage til Folketinget, og så havde man så kanskje en dansk indstilling. Det tog typisk 5 års tid. Men altså, det startede i Folketinget, det tog typisk længere. Så for alle praktiske formål har vi ingen som helst indflydelse. Ja, det var sidste slide. Så nu ved jeg alt om skudsekunder. Jeg tror, du skal vente på en mikrofon. Nu kommer Jakob rendende her. Altså, ja. Hvis nu astronomerne havde været smarte, så havde de sagt, det kan vi sgu godt se, det er ikke skidesmart. Det er jo noget rød. Men altså, vi har jo pokkers masse ting, der skal laves om, hvis vi skal ændre på det. Vi vender lige tilbage.
Så forsvinder man ned, og så kommer man tilbage et par måneder senere og siger, ja, altså det skulle koste tæt på 1 milliard at lave vores systemer om. Altså sådan, jamen, der skal ny styring på teleskoperne, og det kan ikke sammen med de nye motorer, eller de gamle motorer og sådan noget. Hvis vi skifter motorerne, så risikerer vi det rive det. Så er vi næsten nødt til at bygge teleskopet om. Det er meget indviklet. Næsten 978 millioner dollars. Så ville de have fået pengene. De ville have fået flere penge til nye instrumenter, end de har haft i nyere tid. Bare de holder beløbet under 1 milliard dollars, så tror jeg, den var blevet igennem. Så det synes jeg er at spille sin kort dumt. Jeg har faktisk, jeg ved ikke om Christian, det var han ikke. Jeg vil se, om jeg kan finde ud af at gøre det. Jeg har faktisk jeg har en lille stum video, der viser et atomur, der faktisk viser 3 til det sidste, men jeg tror ikke, jeg kan vise det på den her. Så det er Christian til at låne min, den er ved at få en hjernetransplantation. Så det dropper vi. Flere spørgsmål? Der er et dernede. Hvordan ser det ud med understøttelse af skudsekund i forskellige styresystemer, der er Jamen det har egentlig ikke, altså der er ikke nogen gængse operativsystemer, der understøtter skudsekunder. Det er et spørgsmål om, hvordan de bærer sig ad med at ignorere det. Nå, men det er jo det POSIX-standarden. Altså, du kan lave et vilkårligt operativsystem i dag, bare det opfører sig som Unix. Det skal være POSIX-kompatibelt, ikke også? Så de skal alle sammen ligne Unix. Selv Windows ligner Unix. Så det er et spørgsmål om, hvordan det bærer sig ad med at leve op til at ignorere skudsekunder. Og derfor så er det mere et spørgsmål om, hvordan håndterer NTP det, og hvordan håndterer den der Windows Time Service det. Og sidst jeg kiggede på Microsofts webside om det, så stod det med det der Time Service. Det stod sådan lidt forblommet, at det ville sådan rette sig efterhånden, som klienterne spurgte serveren. Og det er jo ikke væsentligt forskelligt fra, hvordan NTP gør. Altså, at man spørger om tiden, og så springer den et sekund, og så... Nå ja. Sådan må det være, ikke? Så det er egentlig ikke operativsystemerne som sådan. Det er enten POSIX-standarden, eller også det tidsdistributionen, det handler om. Jeg har en stum video, kan du vise det? Jeg har en stum video, jeg tænker på, om du kan vise det. Den der... Nej, den anden her. Samme slags... Ja, den ligger med på. Vi prøver lige at se, om vi kan få den der video til at køre her. Det er det med stofskyldsystem. Skyd ned og klasse liv. Den derovre. Vi starter lige forfra, ikke også? Starter en gang til. Det er en Hewlett Packard Stadium standard. Det er et ur, der koster $60.000. Den kan. Til boret hul. Den her kan nok monteres ude på skibet. Okay.